lytterne. Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbas på min kanal. Velkommen til. Det er i dag lørdag den 28. november, og det er ikke den 28. Brian. Nej, det er det heller ikke. Det er den 23. Og hvad er der særligt ved den her lørdag? Jo, det vil jeg da gerne lige fortælle dig. I dag er lørdag den 23. som sagt, og der er noget, der hedder Supernova. Og det bliver bare så godt. Så hvad, lad os komme afsted. Jeg har pakket bilen, jeg har pakket min datter. Hun skal med derned. Og så skal vi have en med på hjemturen. Og det vil blive simpelthen Mortens motivation af. Se, der sidder Estøks barn herinde. Hun er så klar. Hun er mega dygtig til at være klar. Så hun har sat sig, og så er hun bare helt vildt klar til at være klar. Nu skal far så se, om han kan finde sin nøgle til at køre bilen. Men vi skal også åbne lågen, for ellers kommer vi aldrig ud. Ja. Godt. Vi ses nede af E45, tænker jeg. Ja, vi sidder på E45. Vi er lige blevet overhældt af adskillige BMW'er og alt muligt op fra Norge. Jeg tror eventuelt, der er nogen, der kører gumball i øjeblikket. Jeg er ikke helt sikker. Men de havde nummer på, de var udstyret med nummer. Og så kan det starte ud med en Lamborghini. Så kom der bare den ene BMW efter den anden BMW. Og de alle sammen var udstyret med lækre nummer. Så det var sådan, det var lige en fed oplevelse. Der var også en super imellem. Der var sådan noget, det er sådan nogle rigtig pebrede nummer, hvor vi andre ved sidder og tænker, drømmebilagtigt noget, ikke? Ja, ja. Det var sådan nogle, der lige kom blæsende forbi her. Ja, det er lidt svært at vise dem, fordi solen er lige i masken på mig, som du nok kan gætte til. Jeg er fuldstændig overblæst. Jeg vil egentlig også lige fortælle, mens vi nu alligevel har kameraet fremme, ikke? Jeg skal ned for at dele priser ud. Jeg skal dele 2 priser ud, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og det er også en af årsagerne til, at jeg skal til Supernova i år. Udover at jeg så også er blevet nomineret i 3 grupper. Tak ved dem, der har set det, og tak til jer, der nu ligesom har valgt at stemme på mig og alt det pjat der. Super fedt, og alle dem, der nu har nomineret mig, super fedt, tak for det. Så nu er jeg ned, og så vil jeg se, om jeg bliver vinder af noget. Og hvis jeg ikke gør det, så skal jeg i hvert fald alligevel op på scenen og dele priser ud. Så jeg får æren af et eller andet dernede. Det glæder jeg mig lidt til, det gør jeg faktisk. Ja. Jamen, jeg vil smutte igen. Vi ses dernede. Efter en tur på E45 og E20, så tror jeg faktisk, vi er landet. Jeg tror, det er lige herinde, vi skal være. Jeg er ikke sikker. Det er Thomas Carlsen! Thomas Carlsen! Man kunne bare have åbnet døren. Ja. Det er fandme smart. Velkommen til. Tak skal du have. Ja, også lidt. Og hvem er det? Det er Thomas Carlsen. Det er ham, der står bag. Ja! Altså, bag showet, ikke? Altså, det er du godt klar over. Det går vi alle sammen. Ej, men det der, det er Niels Bakke. Og han er helt sikkert vinder af gaming. Ja! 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 Det skal han, fordi jeg har stemt på. Supernova! Ja! Hvad så, han? Hvad er du ulidelig at være sammen med? Ja. Så må jeg hellere give ham noget røg. Det var så lidt. Imens Svante han finder ud af noget hernede med det der. Med det der store skærm, ikke? Så har vi en mand, der står herude i køkkenet. Og kokken er som regel Svante, fordi Svante han er god til at få jer. Så sådan noget snittet grøntsager, noget halløj der, det er Kevin Pedersens opgave der. Ja, nej, det er lige mens Svante, han lige ved at ordne en video til showet. Det var lige det, jeg sagde. Mens han ordnede det der IT-halløj, så fik han lige det herinde. Så jeg havde ret det, jeg sagde. Nej, det ved jeg godt. Det er sådan rum imellem og sådan noget, så manglede han også lige det der bølge. Bølgelænker. Lige at ses eller noget. Og så er der grøn og blå. Holst, der er det rød og blå. Men det smager stadigvæk godt. For det er Brian. Yeah! Og hvad er det så? Min datter, hun er helt flad i grin, fordi du laver den der... Hvad er det for en videoklip, du smider ind over? Lad være! Brian! Eller hvad? Nej, Brian. Ham der Brian der med kasketten. Nå, det er Brian. Ja, lige præcis. Yes. Brian! Men han har en tendens til at gøre det alligevel. Jeg ved, han gør det. Det er Brian! Det er okay. Det er velkommen. Jeg synes faktisk, det er selv det er sjovt. Det kan mor en ungdom, så er det okay. Så er det godt. Yes. Det er dig, der tager lys med, ikke op igen? Jo. Og tak for sidst for os. Det var det, vi mente, du. Dem her, den kender vi jo, det var det, vi brugte til min musikvideo, ikke også? Yes. Så har han taget softboxe med, så der kommer lækkert lys op på scenen her. Jeg vil gerne snakke med dig. Vi skal have ud, og så skal vi snakke med dig. Vi bør den mikrofon med det samme. Så får vi ikke de her... Tak. Skal du sætte her? Skal du sætte her?
Sådan er det bare. Se det sjovt, det er for alle. Det er også mig. Det er også min, den der. Det er kameraet, ikke min. Det er det. Okay. Det er bare lige nu, han fortæller om alt det andet, så kan det ikke bare sige sådan, stop med det hele. Der er mere til for delen, folkens. Nej, det er rigtigt. Og vinderen er? Ja! Tillykke! Tillykke, Morten Lausen og Moller. Jeg lavede en rigtig god lotte-hit. Og det er simpelthen Thomas, der sidder over ved klaveret og spiller hakker, hakker, spiller, spiller, hakker, hakker, spiller. De nominerede i kategorien årets... De nominerede i kategorien årets sind... Leverer lys af Brian Brøndal. Danske Brumbas. Ja, og bare lige for at sige, at det der lys, I ser foran jer der, det er leveret den danske brumbasse, ikke også? Bare lige så vi det på det rene. Godt. Den danske brumbasse, det er ham, der sidder dernede og sådan en mega lækker med jagt på der, mand. Mega lækker. Nam, nam, nam. Spiser ham lige. Mm, smaske, smaske. Subscribe til den danske brumbasse. Ja, underskriv. Nej, det der han sagde. Hvad laver du, barn? Hvad gider du ikke? Jeg gider ikke have det afsløret. Afsløret? Nå. Nå, men det var vist nemt nok at høre på hendes far, hvem der var. Hun står herude, fordi vi kører en pre-show før show, fordi vi lige skal øve tingene igen. Og problemet er så det, at der får man lige afsløret alle sammen, hvem der vinder. Og hun står herude for at ikke kan høre det. Det er f***ing faren op for hende. Han er så god. Eller noget. Ja, det er lige det, jeg mener, ikke også? Hun kunne høre mig helt herude. Jeg kunne sande det sikkert også. Og han bare ikke ind om det. Det var det, han gør. Nå. Nederen. Super Nova. Eller Super Nova. Det er det, vi er. Det er der, vi er. Det er der, vi er. Det er nok det grimmeste, I kommer til at se mig i outfits. Beklager, folkens. Nå, ja, det var bare WC. Det ser sådan her. Ah, så fine WC. Og sådan ser I ud. Ah, vi er så fine, yeah. I er så mega flotte. Til sidste forsamling, vi var afsted med, der mødte jeg også ham der, ikke? Han stod også i køkkenet, sjov nok, gør han det igen. Og der har han så ikke det her med. Lad os lige se det her. Der kan man lige skære fingrene. Ikke på den der kan man ikke skære fingrene. Men det ligner sådan noget krebs i noget. Det er til at tage krebs med. Specielt design til krebser. Men det må så være det, der er træls ved at både være i køkkenet og opvasket. Det har jeg folk til. Det har han folk til. Kevin, der op, Kevin, der op, smag. Er den god? Mm. Der er desværre ikke noget vodka i nu, men altså, det skal nok komme. Det kommer, det kommer. Det lover han. Han har sagt, dos flaske. Jeg starter ud med at sige en lille smule, så tænkte jeg, en lille smule, det kan jo være alt lige herfra, så dertil, ikke? Det er en lille smule. Men, nej. Skal vi lige kigge. Thomas, han peger. En lille smule. En lille smule, det er tre flasker. Tre flasker. Sådan, så har vi holdt noget generalprøve. Det her, det er stadigvæk, Brian. Ja, det er vi skifter tøj. Altså, du ved brumbassen, ikke? Brumbass. Yes! Yes, vi har lige lavet noget generalprøve, til vi skal uddele priser ud. Der er cirka 25 minutter til gæsterne kommer. Eller skal komme i hvert fald. Crazy. Så det bliver sådan meget hoppen frem og tilbage her i klippene, kan jeg godt mærke. Men det er klart, når det er, at vi skal forberede os og så videre. Hvor finder vi sådan lige bare sådan, så folk skal undre sig over bagbeklædningen? På min hjemmebane. Nå ja. Det er Svante Brings hjemmebane. Det er kitchen. On the kitchen, Bauer. Okay. Ja. Forhåbentlig betalt for... Jeg har forhåbentlig betalt de der 50 kroner, der, som jeg har sendt til sammen. Nej, men det er ikke... Det er bare for aftenen. Ingen kar! Så er det godt. Vi kan bare hapse her. Det er fordi, blandt andet fordi, at det her sted ikke er en lille sted. Hvad er det, jeg ikke havde? Så har vi fået penge på, hvad vi ikke skal have på penge på. Ja. Den der, den går til dig, og den der, den går til mig. Jeg skal bare have en del lavet. Og det er ikke så nemt, når man er enhånds... Nu skal jeg gøre det, eller? Du skal bare tage den del der, så tager den del der. Sådan. Så er der kach til Sønderjyen. Kach! Ja! Ja. Jeg har dog aldrig prøvet Sønderjysk kagebord endnu. What? Du så kommer og bor i Sønderjyld... Det er en sønderjylleband. Sønderjy på afveje. Det synes jeg faktisk er en af de fedeste kommentarer fra hans vlog, hvor han er på vej over til Holst.
Nå, jeg spiser lige noget kage og får fedt af fingre. Okay. Halløjsa. Og nu skal jeg gøre, ligesom Kevin han plejer at gøre. Lige hen over hovedet på jer. Det er så synd for jer. Nu skal jeg hjælpe jer lidt. Sådan. Se. Hej Kevin. Hej. Er du dernede? Ja. Skal vi konstatere, om han er der? Jamen sandt, han er lige der. Men okay, den kan så åbenbart ikke finde ud af at finde fokus på mig og så ham. Så vi kører lige sådan her. Sådan, der var han. Dags, Kevin. Dags. Du kan ikke komme ud og filme, det er du lidt ked af, ikke også? Ja, sådan er det. Jeg skal sidde og servere ved barn jo. Nå, jamen så må der være en anden kameraføre på. Hej, folkens, jeg er den nye kameraføre. Vi kommer simpelthen lige til at tage en snor rundt her. Velkommen til Supernova 2020. Nej, det er 2021, det er rigtigt. Ja, det er sådan, det var. Og jeg er så her og hygger mig helt vildt med Kevins kamera, og I hygger jeg sikkert også. Jeg er ved at være søsyg. Det stopper vi jo aldrig igen. Men dem der. Så ved det. Og så ved jeg ikke, hvad jeg skal filme. Hvad vil du gerne have filmet? Vil du have, vi laver sådan en? Eller en sabotage? Eller en montage? Nej, jeg vil bare have været, hvor vi siger hej til folk. Nå, okay. Det er jo ulempe, hvis I bare... Ja, det er det. Jeg kan gøre det herfra, det kunne han egentlig også selv have gjort. Hej folkens! Sådan der, så har du sagt hej til folkens. Efter holdet var dig. Hvordan har du det? Jamen ja, umiddelbart så har du fint nok. Altså, det er, nu er det endelig Supernova, det er første gang jeg er med til det. Ja, altså sidste år der havde vi... Første gang I er med til det? Ja, fordi at, sidste år der var der jo et... Hvad var det? Et videoshow. Så der var ikke noget fysisk. Kan man sidde i baren? Ja, jeg plejer at sidde på den anden side af baren. Jeg plejer aldrig at sidde inde i baren. På den anden side af baren, ikke inde i baren? Okay, cool. Morten, fyren jeg skal køre hjem, han er kommet. Så det er bare fedt. Og så synes min barn også lige, den skal være med. Men den kan bedst lige hestevideo, den har jeg lige fået at vide, at Nicky Topgaard kunne have været her. Men da der ikke var plads i bilen, så kunne Nicky Topgaard ikke komme med. Var hun lige ked af der. Men det havde godt nok været et stille show for Nicky Topgaard at komme til. Så det havde bare været sådan lidt exceptionelt, specielt, unikt. Men det havde måske givet og sådan en del mere hype, hvis det var, Nicky Topgaard havde været forbi. Banker lige min barn, fordi den har en tendens til at gøre noget ved min mund. Så det er bare her. Ja, jamen, jeg har da lige sparket til en, du når slet ikke. Altså, smager det, barn? Ej, det gjorde det heller ikke. Nå, det er det, du sagde. Jeg synes, du sagde, smager hende. Nå, okay. Stor forskel. Niels, han må lære at udspecificere sig noget bedre. Niels, husk at udspecificere noget bedre. Sig det tydeligt, højt og klart, så Brian han kan høre, hvad du siger. Kan man se, at det er hygge. Han er her stadigvæk. Thomas han nåede det, ikke? Han ville gerne have haft to fingre med i spillet. Der var de. Der var to fingre, så Thomas også haft en finger med i spillet. Det bruger vi ikke. Vi bruger det ikke, Brian. Det er synd for Kevin. Det er synd for ham lille, der ser herovre. De troede, de skulle have en kop kaffe. Det skulle de bare, ikke? Sådan det. Livet er hårdt. Klar det op? Har du vejrudsigten nu? What? Fantastisk ord. Det kommer fra verden ham selv dog. The man behind the show. Yeah. Nå, bortset fra det, så har vi fået samlet nogle folk. Og mit sidste ord, det var beep dig, ikke? Fordi der var en her, der fik flere views end mig, så det er mega træls. Sådan er det, jeg kommer ud, så forstyrrer jeg bare lige der. Det kan jeg også godt se. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker bare at være på tværs af det hele. Men han får flere views end mig, og det er 6.000. Så må jeg nøjes med at sige, at jeg får 37. Der er så også nogen, der går godt, og så er nogen, der går skidt, men 6.000. Nej, det var sådan en lille views, jeg får 6.000. 6.000! Og Mortens motivation. At dig har de set igen. Mig kender vi. Første vi tager på gang. Yes, og så der er vel 10 minutter til, eller sådan noget der, til det starter. Der er faktisk... ja. Super. Nova! Så er det sjovt, hva'? Er du ked af, at du ikke kan være med til det lille lort, det show, hva'? Du kan bare fortælle mig, hvem der vandt Supernova, ikke også? Du kan bare fortælle mig, og nu kan du fucking klippe showet, mand. Det ved jeg ikke, hvad mere, mand. Hvad tror du, du kan? Hvem tror jeg? Hvem tror jeg? Hvem tror du, du er, mand? Super. Nova! De nominerede i kategorien Årets Vlogger er Kevin Pedersen, Danske Brumvand, TV Baglands, Nikolaj Aagaard og Holst, det er mig. Og det er jo den her statuette, det hele handler om, og skal vi ikke bare se, hvem er vinderen af Årets Vlogger? Super. Nova!
De nominerede i kategorien Årets Collab er Tilbage til Klit med Guldjong og Årby, Guldjongs podcast nummer 7, Guldjong og Morten Dalleron, Bagerom taber i Majerom, Kevin Pedersen og Den Danske Brumbas. Og hvem kan lave den bedste lortevideo med Morten Laursen og Moller? Og vinderen er? Hvem kan lave den bedste lortevideo af Moller og Morten? De kunne desværre ikke være her i dag, så... Så tager jeg mig. Hold kæft dernede. Men de siger mange tak for alle stemmerne her til det over Supernova. Super. Nova! Den næste pris, vi skal have delt ud, den handler om noget, jeg bestemt ikke kan finde ud af, og derfor skal jeg nok spare jer for at give et eksempel på det. Det er nemlig årets sang, og til at dele den pris ud, jamen, jeg har nok opdaget, at han er her, så giv en hånd til Den Danske Brumbas. Ja tak, og goddag, og hej hej. Brumbassen her, Brian der, det er mig. Et styks, yes, to. Nå, det er slet ikke det, det går ud på. Jeg har forsøgt at gøre mig en sang inde på min kanal, og det gik jeg hårdt til, så derfor så har jeg altid en tendens til at støtte op omkring dem, der kan synge faktisk. Og nogle af dem, der kan synge, der ved jeg for eksempel, at Kevin han er imellem. Så jeg derfor så tænker jeg, i stedet for at jeg prøver at fortælle, hvem der er, så lad os lige se de nominerede. Wow! De nominerede i kategorien Årets Sang er Taber i Majer af Kevin Pedersen, Your Man af Årby. Det her er verdens bedste sommersang af Morten Laursen og klippe af Sebastian Sørensen. Den kunne jeg ikke have fundet eller vundet eller noget som helst. Så derfor så tænker jeg bare, at vi skal da se, hvem vinderen er, man. Ja. Hvem er vinderen? Wow! Og tillykke med! Jo. Jamen, Årby! Super. Nova! Ja, tak. Se, sådan en video der, ikke også? Der har jeg en tendens til ikke at holde mig under en halv time cirka. Ah, okay, det er så ikke fair, men ja, jeg kan godt lide lange videoer, det er fordi, jeg godt kan lige at tilbringe min søndag. Jamen, der skal laves et eller andet om søndagen. Der skal man trænge til at slappe af. Så lad os se, hvem de nominerede er i årets video. De nominerede i kategorien årets video er September Twitch Highlight af Super Pink Kid, Robin Hood af Årby, Det Flyvende Hus af Årby og Jeg Elsker Dig af FTF Media. Altså, jeg kan godt lave video, jeg kan godt bruge kamera. Stå stille. Jeg kan godt bruge kamera, jeg kan godt lave video og sådan noget, og jeg har faktisk lavet en rigtig godt collab sammen med... Det drejer sig ikke om mig, det ved jeg godt, men nu er jeg her. Highlight. Kom nu. Ah, okay, lad os få det overstået. Hvem er vinderen? Ja! Hun er her i kyst den her gang. Den her pris, den er jeg rigtig glad for. Super. Nova! Nej, det passer til næste pris. Fordi det er bare en meget kreativ håndskrift. Og den næste pris, vi skal dele ud, er nemlig årets mode og kreativitet. Og til at gøre det, jamen der kommer der en mand, der er ret kreativ. Kevin Pedersen. Giv ham en hånd. Jeg skal uddele årets mode og kreativitet, og jeg er ikke så meget forstand på mode, men man nok kan fornemme på min skovmandskjort. Men kreativitet kan gå ud på meget, deriblandt vel også mode, klippearbejde, effekter eller generelt bare gode idéer. Men skal vi ikke se de nominerede? De nominerede i kategorien årets mode og kreativitet er Mortens Motivation, Den Danske Brumbas, Sofies Verden og Claus Holms Køkkenklub. Årets mod kreativitet er... Ja! Kom her, Morten! Super.
Jeg var lige lidt for glad for mødet med Åby, da han skulle have sin medalje, eller sin præmie. Så jeg endte med at banke næsen ind i hans hoved, så han endte med at få den næsen ud. Så sådan kan det jo gå. Ja. Det er da ikke noget at gå noget ved. Lokken på toilettet, eller hvad? Nej, jamen det var fordi, at jeg fik næsblod. Det var fordi, jeg lige... Åby, han skulle lige have en ordentlig krammer i år. Ja. Så hoved mod hoved. Stort set lykkes. Du skal skrive til feedback, fordi jeg var shadowbanet. Ja, bedre! Og så gerne med armene hver dag, altså. Victory! Vi siger super! Super! Og så tager vi lige et billede hernede fra, fordi I er jo større end alle andre. I er jo på vej sejren alle. Sådan der, yeah! Åby stikker af med tre priser, og Morten, han tog den ene, jeg sådan, havde krydset fingre for, jeg kunne have fået. Men uanset hvad, så er der nogen, der får noget, så er nogen, der har fået nogle priser med hjem. Og det er det, der er det vigtige. Og nogen, der er blevet glade. Og så har vi nogle kok herude. Hvad står menuen på i dag, chef? Den står på surdejsbrød. Til forret er der surdejsbrød med svampestuning. Til hovedret er der oksekulotte med stegte kartofler og bearnaisesovs og salat. Og til dessert er der creme brûlée og brownies. Det bliver så godt. Det kan jeg og lige ned. I love you. Men nu skal han vist lige nu skal Åby lige sige farvel til Swande Boy. Så det var en fornøjelse at være med. Jo, det var kanon. Så håber jeg at ren fornøjelse. Det er egentlig ret vellykket, og man kan se Brian over i baggrunden at han er ved at pakke det hele sammen nu. Så ja, lige nu der står vi bare på hygge eller et eller andet. Vi finder ud af, at der skulle være noget efterfest bagefter, så det er så fint. Men det glæder vi os til. Det gør vi helt sikkert. Sådan, så er der gavn af 10, og så der kommer man nu. Ved du hvad, mit kamera det virkede ikke dengang, da hendes Twitter de stod op på bordet. Oh! Og så har jeg lige sagt, ja, der er nogen, der vandt. Så er det dem, der ikke vandt. Men vi gjorde det godt alligevel. Vi var glade for at være her, og det er det, det drejer sig om. Det er det fede. Det er det vigtige. Det er det vigtige. Svend, jeg vil sige noget. Jamen, yeah! Det er det første år, vi har mulighed for at holde en officiel efterfest. Den her har jeg glædet mig til. Jeg vidste det. Jeg lige siddet og sagt, at der var en af to huller, og så tog jeg en hul dernede. Skål! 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 Det var så let, dog. Det var så let. Så er vi i gang med det sidste her. Smager mod godt. Vi har siddet og spist. Og det, vi har fået en 3-retters menu. Svend har stået for den. Det smagte skide godt. Det smagte super godt. Super, Nora. Og nu går de sidste prisvindere. Jeg er her bare. Nej, Morten. Morten skal have slæbt med hjem. Men vi skal lige ordne Morten ud i skoven, fordi han tog jo den pris, jeg skulle have vundet. Ja. Så det er bare øv med det der prisværk der. Nå, men sådan der, ikke også? Det er dem, der er her. Det er dem, der går. Det er, og salen ser sådan her ud nu. Jeg har været så snedig at pakke mit lys sammen, så det er ikke noget, jeg skulle stå og gøre her senere på aftenen. Så det er lidt smart. Kevin Pedersen er PT oppe i lejligheden for at hente sin taske og sin jakke. Indtil videre, så er festen blevet lukket. Bordet er tømt for alt, hvad der hedder mad og gæster. Svanden er ved at pakke det sidste sammen hernede. Svanden er dygtig. Og jeg har taget mit lys og taget det med, og jeg har taget mit lins med, og vi har rykket op. Så mangler de bare lige et små ting her til i morgen. Køkkenet ser herligt ud. Der er det ikke. Ja. Det er jeg vlogger. Det er jo ikke mit eget kamera. Nej, det er ikke mit kamera. Men se, sådan ser køkkenet ud. Der er masser af god mad, rester her, rester der, rester... Det var faktisk en rigtig god svampeting, han har lavet der. Bernæssovsen, det fik vi ikke for mig i dag, den skilte, men den smagte utrolig meget.
trods man havde fået så lidt. Så den der var en kraftig god fyldesmag i. En fyldesmag i. Så det var rigtig godt. Så er der lidt kød tilbage. Det, i det hele taget, det har været rigtig, rigtig godt sammen. Hvad hedder det? En rigtig god samling af mennesker i dag. Og det har været rigtig hyggeligt. Og vi har fået noget godt at spise. Og vi venter som sagt kun på, at Kevin Pedersen han kommer tilbage. Så kører vi nemlig. Så jeg vil bare lige smide den her info i tilfælde af, at Kevin han ikke nåede at få det gjort. Så har I set det. Vi også set WC'et. I får lige set WC'et. Rigtig pæn WC herude. Oh yeah. Se. Rigtig pæn WC. Det kan vi godt lide. Det er pænt rent jo. Vi lige holder det helt ved. Så det er så fint. Okay, Kevin. Der er lidt til klipparbejde der. Værsgo. Det er sgu da Brians kamera. Ja, det er Brians kamera, det der. Ja, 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 det er det der. Ja, det har vi lige fundet, hva'? Hey, Brian. Til Holses grillfest, ikke? Det var ikke med vilje, at det var, at du slog mit telt op alene. Det var bare, fordi jeg var så fuld, jeg ikke kunne finde mine ting, og så var du bare hurtigere end mig. Han kommer nu. Så er festen faktisk ved at være over. Vi har spist. Og vi har gudhjemme og tømt bordet for alverdens sager. Og køkkenet ligner et væltet, bumpet et eller andet. Der er ved at blive rullet godt op herinde. Der Svend han sidder dernede, og Thomas' to fingre, der er fingrene igen nu. Ja, han har haft fingre med i spillet nu to gange. Scenen. Og det andet her, det bliver så måske nok ryddet op i morgen. Vi dingler af her om ganske kort. Vi har sendt, går lige ud af det her musik, så vi ikke får copyright på. Så jeg venter sådan set bare på, at Kevin Pedersen han kommer tilbage, fordi han lige oppe i Thomas' lejlighed for at hente sin hovedpude og sin dyne, og hans taske og hans happengud. Når det er sket, så er vi faktisk dem, der er rullet. Så skal vi have Morten Motivation med. Han er også en statuettevinder. Jeg håber ikke, den ligger ned i den taske, der bliver fladmast, fordi den er en fin statuette. Skal vi lige have den her billede af statuetterne? Ja, det skal vi da. Og det var simpelthen statuetterne, lige så sådan ud. Så har vi lige udsmykning af fælleshuset. Det er simpelthen det første spadestik, den tager vi det der. Det er meget fedt, at de har gemt den. Det synes jeg også. Ja, vi tager lige en kig ud i køkkenet. Thomas han siger nej. Går vi bare en anden vej? Nej. Nå, så er det jo bare sådan, det er. Vi må ikke kigge ud i køkkenet. Køkkenet, det er tophemmeligt. Skynd os ud i køkkenet. Stop pillefingeren og lav piller. Ja. Der er lidt kage tilbage. Det er ikke meget. Og Vanessa. Vanessa sovs, det er jeg lidt skuffet over, han ikke har givet os mere af, når der ligesom var så meget tilbage. Nej, den er skidt lidt. Ja, det er noget skidt. Men det kan gå galt for selv den bedste kok. Og det har smagt godt. Vi er glade for maden. Min datter, hun er gået i salatbaren. Ja. Det er ikke mit barn. Havde det været mit barn, ikke også? Så havde den spist, dem her i stedet for. Og spist sådan noget her. Jips, det er ikke reklame. Hun skal ikke have posen med, vel? Nej, hun spurgte nok efter, men jeg sagde nej, jeg vil ikke have kaninfoder. Nu tager hun sig sammen, mand. Det er jo nærmest pinligt, det der. Helt sikkert. Så I kommer nok til at se mig fra Fredericia. Jeg siger lige farvel til gutteren. Farvel, Thomas. Farvel. Det går bare derhen til. Farvel, Svante. Farvel, Brian. Se, det var en ordentlig bamsekram. Tak for i dag. Tak for i år. Du er herren der, vi lige fik sagt farvel til. Kan vi vinke? Hej hej. Sådan. Super duper. Super nova. Vi ses til næste år. Det gør vi i hvert fald. Og indtil da. Morgen. Sådan der, morgen. Vi ses, du. Det gør vi. Tak for det. Giv mig en ordentlig krammer. Ja, ordentlig krammer. Sådan. Lige præcis. Skal jeg noget, hvor det kan mærkes? Det kan vi godt. Det var så godt. Tusind tak for det, Brian. Tusind tak. Hej hej. Og god tur. Hej hej. Det var simpelthen Mortens motivation, og Morten Hotel, det ligger her. Jeg tror, jeg går på den anden side af det. Åh, okay. Super. Jeg har bare fået at vide, at jeg skulle sætte med her, så det har jeg gjort. Så ved jeg ikke, om han kan finde hjem herfra. Eller hvad han nu vil. Men nu er det næste stop, det bliver så Fredericia, hvor vi skal have... Vi skal have sat...
skal sætte Kevin Pedersen af for Dalen Brian. Nå, det er rigtigt, det var sådan, det var. Sådan, vi er lige landet i Fredericia, og vi er i gang, eller på vej, vi er på vej til at sætte herren af om bag ved mig. Og det er jo Kevin Pedersen. Kevin Pedersen, han skal hjem med futtoget. Futtoget kører lige herop. Så det er så dejligt. Så vi skal sige pænt farvel til Kevin Pedersen. Selvfølgelig. Kom herover for en krammer. Ja, selvfølgelig. Tusind tak for i dag. Tusind tak for en fed supernova. Hvor vi begge to var nomineret i flere kategorier. Det var fag. Vi sender Kevin hjem af. Jeg vil sige tak for et hyggeligt supernova. Og ja, jeg kommer med en takkevideo, når jeg kommer hjem til jer, der har nomineret mig. Og så tænker jeg bare, Brian, jeg skal have en krammer. Gud skal du have. Vi ses. Det gør vi ikke. Og tak fordi du gad at køre mig. Der var ingen årsag. Selvfølgelig. Og I må have det godt, ikke? Jo, vi skal nok have det godt. Hej hej alle sammen. Ja, og lige en ting. Vi liker den ind på facen, for det var fed supernova. Det er sikkert. Og jeg glæder mig til, vi har snakket om fremtidige projekter og det hele. Yes, vi har så. Yes. Der kommer noget musik, og vi skal en tur mere over til Holst, når det kommer til. Og vi skal, ja. Se der kun for, vi skal også sommerferien der. Der skal vi også, Grillholst fest. Grillfest hos Holst, ja. Jamen, det er den nye banger. Ja. Fest hos Grillholst. Ja, der kommer forhåbentlig kommer der en musikvideo på Holst Grillfest. Fordi det er der faktisk kommet ønsker om. Ja. Du skal lave en banger, så den kan komme med i Supernova næste år. Det bliver fedt. Ja, det var et musikønske fra den der Grillfest hos Holst. Ja. Hvor jeg fik at vide, at jeg skulle lave en længere version af den. Men jeg ved ikke, om jeg kommer til at gøre det. Det kan være, det er ønsketænkning. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, I må have det godt i går. Jo, tak. Og i lige måde. Jo, hej. Hej. Men det har været en mega hyggelig aften. Og det har været mega hyggelig med de forskellige mennesker, jeg har set. Og så videre. Klokken er 20:01. Og jeg vil simpelthen gå i seng. Så godt. Og tak fordi du så med. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.